Så er det blevet tid til en ny Tough Talk, og i dag er jeg taget på besøg hos Frank Johansen. Tak fordi du vil se mig, Frank. Jamen tusind tak, fordi du har lyst til at komme. Jamen jeg ved, der gemmer sig en rigtig god Tough Talk her med både en personlig historie og beretning om Frank, som jeg synes er rigtig spændende. Og så, jamen den glæder mig bare til at dele med andre, Frank, fordi jeg tror også, man kan lære rigtig meget af din historie og nogle af de ting, du har lært igennem livet. Så det glæder mig til at udfolde. Frank, du har jo igennem mange år, det ved jeg mange, der ser den her også, arbejdet med lederskab, personlig udvikling, coaching, psykologi og salg, for bare at nævne sikkert nogle ting, men det er det, jeg sådan husker dig for, også fra min ungdom, hvor du jo havde Frank Johansen. Vi skal ikke snakke så meget om de firmaer i dag. Vi skal snakke om dig, og derfor vil jeg spørge dig, Frank. Hvad og hvem har i grunden formet dig til at blive den, som du er? Hvem har sat sit aftryk på dig og gjort dig til den, du er? Puha. Ja. Jeg ved snart ikke, hvem der ikke har sat sit aftryk på mig, fordi alle mennesker sætter jo sit aftryk på andre. Ja. Men i positiv forstand, ja, så er der slet ikke nogen tvivl om, at dem, der har sat sit fantastiske aftryk, både på mit sind og dermed mit liv, det er min morfar. Mm. Det er mine to søstre, Vitalis, og det er mine bedsteforældre. Ja. Det er afgjort dem, der har lavet hele fundamentet omkring Frank Johansen. Mm. Det er så ikke i tvivl om i dag. Det har jeg selvfølgelig ikke været bevidst om, da jeg var yngre, men som årene er gået, så har jeg oplevet, at de er de mest betydningsfulde mennesker i at have indflydelse på mit mindset, mine tanker, mine følelser, mm, og dermed den måde, jeg agerede på i mit liv. Mm. Hvad var det sådan, de leverede, altså var det kærligheden, eller hvad var det, der gjorde, at du siger, at de har gjort så stort et indtryk på dig, at de har måttet have givet dig noget specielt? Hvad er det, ja, de har overgivet til dig, tror du? Men du brugte selv de ord. Kærlighed? Ja. Der er ingen tvivl om, at den kærlighed, mine forældre, mine søstre og mine bedsteforældre, men for den sags skyld også alle mulige andre mennesker, har givet mig. Kærlighed er helt klart fundamentet for et hvert menneskes succes eller mangel på succes i livet. Ja. Det er vi bare ikke bevidst om, fordi det lærer vi ikke, blandt andet i skolen. Ja. Fordi vi lærer slet ikke, hvad kærlighed er. Men det øjeblik, du bliver kærlighedsbevidst, og når jeg siger kærlighedsbevidst, så mener jeg, hvis du, når du går ind virkelig og får indsigt i, hvor mange steder griber kærlighed ind i dit liv? På hvilken måde gør det? Hvilke ting giver dig kærlighed? Hvilke ting giver dig kærlighed og dermed energi? Og hvilke ting dræner dig fra kærlighed? Og det er jo klart, alt det, der dræner dig fra kærlighed, det er jo alt det, som du ikke oplever værdi af. Så kærlighed er vel nok, uden sammenligning, det vigtigste bevidsthedsområde, vi mennesker har brug for at få indsigt i vores liv, og dermed få selvindsigt og selverkendelse, mm, så vi har mulighed for at ændre på det, vi ønsker. Ja. Så kærlighed er den stærkeste følelse, der overhovedet findes? Det er ubetinget den stærkeste følelse, men ikke kun den stærkeste følelse. Alle positive følelser, ja, er inkluderet i kærlighed. Mm. Det vil sige velvære, glæde, lykke, tilfredshed, tryghedsfølelse. Alle disse rummer kærlighed. Men mange af dem, jeg lige nævnte nu, det er jo ikke nogen, du er født med, det er nogen, du har lært op igennem dit liv. Ja. Så vi bliver jo ikke,
Vi bliver jo ikke glad for de samme ting. Vi bliver ikke ked af de samme ting. Men det, vi er født med, det du og jeg er født med, i vores selv, i vores sjæl, det er kærlighed. Så det er ikke engang, nu tror jeg bare at tolke på, hvad du siger, og det er, at det er ikke engang kun en følelse. Det er nærmest en generel tilstand i hele vores væren, fra vi er født og igennem hele livet. Og nogle af os bare mere eller mindre i kontakt med den der kærlighed, eller hvad? Der er du spot on. Helt klart. Men det er kærlighed, følelsen, kærlighedsoplevelsen. Og det er altså oplevelsen af velvære, oplevelsen af glæde, og i momentvis oplevelsen af lykke. Det er jo en tilstand, vi kommer i. Men når jeg siger vi, så er der jo desværre alt for mange mennesker, som kommer i den modsatte tilstand, nemlig mangel på kærlighed. Og det gør de, når de er bekymrede, når de oplever frygt, angst, væmmelse, vrede, jalousi, misundelse. Fordi det er jo alle sammen negative følelser. Og modgiften til negative følelser er kærlighed. Så derfor er kærlighed ikke blot en stærk følelse. Kærlighed er samtidig den største energikilde af alle. Mm. Af alle er kærlighed den største energikilde. Kærlighedens kraft er den største. Så stor, så skulle du være uheldig at blive syg, så er kærlighedens helbredende kraft afgjort den mest effektfulde på din helbredelse, fordi den styrker dit immunforsvar. Den giver dig energien til at gøre, og når jeg siger gøre, så er vi over i adfærd. Så i min definition på kærlighed, er kærlighed ikke blot den stærkeste følelse og den stærkeste energigiver. Kærlighed er al positiv adfærd, du gør over for dig selv som menneske, over for andre mennesker, dyr og naturen. Ja. Det er min anden definition på kærlighed. Og der er jo rigtig mange mennesker, som ikke oplever, jamen er adfærd, er det også kærlighed? Ja, selvfølgelig, fordi hvis du taler om de fem kærlighedssprog, man opererer med ofte, så er det jo alle sammen fem adfærdsområder. Hvordan oplever du kærlighed? Hvordan giver du kærlighed? Men sidst, men ikke mindst, den tredje definition, eller den tredje fokus på kærlighed er, at kærlighed er et livsvigtigt biologisk behov. Kærlighed er et livsvigtigt biologisk behov. Af to årsager. Ja. For det første positive følelser. Ja. Det giver dig energi. Det vil sige, at kroppen får den energi, som der skal til for, at kroppens organer kan fungere. Men det er samtidig også positive følelser, der afgør, hvilken biokemi du laver. Altså laver du velværehormoner, eller laver du stresshormoner? Det vil sige, laver du de hormoner, som er sundhedsfremmende, eller laver du dem, der er sygdomsfremmende? Og sygdomsfremmende, det er alle negative følelser. Jalousi er sygdomsfremmende. Misundelse er. Vrede er. Frygt er. Angst er. Og hvad tror du, der er den mest dræbende negative følelse i dag i det moderne samfund, vi lever i Vesten? Altså ja, det første, der kommer til mig, det er stress. Men jeg ved ikke, om det er et svar. Men jo, nu sagde jeg det. Men altså, det er mere fordi, jeg har hørt, at stress, det er den faktor, der har allermest negative konsekvenser for vores celler i kroppen, og det var mit svar. Ja, men du kan sige, stress, den indflydelse, de har på dine celler, og det, som dine celler udskiller, det er jo afgørende for dit helbred, når det er negativ stress. Mm. Fordi negativ stress er skabt gennem negative tanker og følelser. Ja. Og det vil sige, at hver eneste lille tanke og følelse, du har, der er negativ,
den reagerer din krop negativt på. Ja. Og over en længere periode, den belastning, der ligger i, i særdeleshed det ene af de tre stresshormoner, nemlig kortisolen. Kortisolen stopper jo ikke, ligesom adrenalin og noradrenalin, som jo også bliver kaldt kampflugt, som du kunne bruge til at flygte. Og nu er det jo ikke så mange ting, vi fysisk skal flygte fra i dag, som for 1000 eller 100.000 år siden. Men kortisolen har en negativ effekt på samtlige af dine organers funktionsdygtighed. Selv din hjerne. Hvis du er negativt stresset for lang, i lang periode, så går stress over i for eksempel depression. Eller i angst. Og det er jo to mentale sygdomme, som ikke bare lige kommer som at knæppe med fingrene. Det tager lang tid at opbygge en angstsygdom eller en depression. Men det er et resultat af langvarig stress. Og så går der over også og bliver det, der gør, at du får en fysisk sygdom. Og da Dr. Sperry, der blev professor for sin observation, at vi har en højre og en venstre hjerne, han sagde i sin afhandling, han fik Nobelprisen i 1981, der sagde han, 85% af sygdommen, de psykosomatiske, det er de selv, der gør dig syg. Mm. Og den adfærd, de selv afstedkommer. Der grinede man i den vestlige verden. Og man, det var lærerne, fordi det var jo genetisk, og det var DNA, og det var din og datten, hvad man dengang troede, og mange tror stadigvæk på det. Men i dag siger naturvidenskaben 85%. De siger 95%. 95%, ja. Så det at lære at håndtere sin stress, det har jeg arbejdet med på det personlige plan siden 1974. Da jeg for første gang kom på et stressseminar i Madrid i 3 dage. Men professionelt har jeg arbejdet med det siden 1985. Mm. Og det at lære at håndtere sin stress, det at lære at vende negativ stress til positiv stress, fordi jeg opererer også med positiv stress, men det mest du læser og hører, det er negativ stress. Og det er udelukkende fremkaldt af negative tanker og følelser. Men ved at arbejde på det bevidste plan, med at vende dine negative tanker og følelser til noget positivt, så går du over og aktiverer en biokemi, som er lige fra dopamin til serotonin, som det er det, du putter i lykbæller, det er til endorfiner og oxytocin og andre velværehormoner. Så kærlighed, puha, det er det vigtigste bevidsthedsområde. Ved du hvad, Frank, jeg kan jo også til jer, der ser med, hvis I har set andre Tough Talks. Altså det her, det bliver en anderledes Tough Talk, end det, jeg har lavet før. Fordi de spørgsmål, jeg har forberedt, der kan jeg mærke, at vi kommer til at springe ind også i nogle... Vi følger flowet, Frank, mere end mine små spørgsmålskort her. Og derfor... Det er mere nu, så er det svært ved at styre tiden. Nej, det ved jeg ikke. Men jeg synes bare, det er en god idé, lige netop i det her tilfælde, at følge flowet. Fordi du har sammen med din datter skrevet en bog, der handler om kærlighed. Og der er jo, igen, du har en masse viden om kærlighed, men der er også nogle ting, der er sket i dit liv, Frank, som har været med til at igangsætte den her bog, og det budskab, som bogen indeholder. Vil du ikke godt være sød at fortælle, så jeg vil lige sige, så kort som muligt, hvad er det i grunden, der skete, Frank? Sat i... Altså, hvis jeg gør det meget, meget, meget summarisk, så får jeg konstateret en krise i min hals i 2014, i foråret. Og jeg går med det i nogle uger, jeg går til lægen, og han kigger ned i det, han siger, det er nok en infektion, og jeg får så antibiotika i 10 dage, så skulle det nok være væk, og det var ikke væk, og jeg kom på hospitalet. Og de scanner mig, de tager også en bid af det, der sad inde i halsen, og 12 dage efter, så fik jeg stillet dommen. Og det var en dom, som jeg tror rigtig mange mennesker frygter i 2021, nemlig, der blev sagt, Frank, du har kræft. Mm. Og jeg hørte godt, at jeg havde kræft. Men jeg hørte også, at de sagde, at den var livstruende. Ja. Så det er helt klart, at det er jo en
et wake-up call, fordi der er jo ingen tvivl om, at det, jeg får kræft, det er jo noget, jeg selv har været med til at bidrage til, jeg har fået. Jeg havde bare aldrig troet, det skulle ramme mig. Ja. Jeg kommer, det hospital, der undersøger mig, de stiller diagnosen, og de siger, at du skal have 35 strålebehandlinger. 35. Du skal have kemoterapi. Du skal have opereret udvendigt i halsen, fordi der var også en kræftknude, der sad her, men det var gået fra halsen ud i lymferne. Og så skal du have skåret eller opereret bort kræftknuden inde i halsen. Værsgo at spise. Ja, det var lidt af en. Og det er klart, du skal selv tage stilling til, om hvilke af de fire ting vil du gå med til. Vil du gå med til dem alle fire? Og jeg søger så alternative råd. Jeg går til et andet hospital. De siger akkurat det samme. Mm. Jeg sender et billede til Danmark til en læge, som var den næstsidste læge, jeg havde ansat i et af mine selskaber. Han får mig ind på Rigshospitalet hos Dr. Buchwald, professor Buchwald. Og de ser på det. Og resultatet er, at jeg rejser tilbage til Luxembourg. Jeg boede på det tidspunkt i Luxembourg. Og jeg siger til begge de hospitaler, der havde stillet den samme diagnose, I må give mig strålebehandling, I må give mig kemo, I må fjerne, I må skære mig op udefra og tage det, der går ud i lymferne, men I må ikke fjerne den inde. Så sagde de, jamen, det er jo den, der skal fjerne, for det er jo den, der spreder sig. Så har jeg muligvis ikke hørt rigtigt efter, men jeg fik opfattelsen af, at vi er lavet mig operere ind i halsen, der ville jeg få 10% større mulighed for overlevelse. Men de har måske nok ment 10% mulighed for overlevelse. Og jeg troede jo ikke, at jeg skulle dø i morgen eller i overmorgen. Så jeg sagde nej tak til at få fjernet den ind i halsen, fordi den giver nogle risici, altså bivirkningsrisici, som gør, at jeg kunne risikere et brutale, hvilket jeg har levet af hele mit liv, eller i hvert fald voksen liv. At jeg ikke kunne få fast føde, men skulle have et hul i maven og have pumpet maden og vand ind her. Dermed ikke kunne smage noget. Ikke kunne drikke af et glas, uden at løbe ud af næsen på mig. Respektivt nok så vigtigt smerterne. Ja. Så jeg sagde nej tak. Og de besluttede sig til denne mærkelige mand fra Danmark at operere mig sammen, selvom de ikke var på samme hospital. Det gør de så. Og ja, for at vi skal blive alt for langsomlige i min udredning, fordi alt helt står i min bog, så gennemgår jeg det behandlingsforløb. Men undervejs, så stopper de med at give mig kemoterapi, fordi jeg var ved at dø af kemoterapi. 6-7 timer senere, hvis jeg var kommet, fordi jeg fik lov til at tage hjem i en weekend på hospitalet, så havde jeg fået hjertestop. Og så lå jeg i 21 dage for at se på, om mine organer, hjernen, lunger, hjerte havde taget vejeskade. Og resultatet blev, at jeg fik aldrig resten af kemoterapien. Så på det tidspunkt siger overlægen på det hospital, for det var et tredje hospital, jeg blev kørt til hver morgen, mandag til fredag, der var 45 km hver vej, og der siger overlæser til min kone, Frank Johansen har ikke fået fjernet den ind i halsen. Vi må stoppe kemoterapien, så du skal ikke regne med, at han lever året ud. Og jeg levede året ud. Og et halvt år efter, så siger den første læge, der var med til at operere mig udvendigt, så siger han, du er et mirakel. Det er helt fantastisk, at resultat. Der går der 4,5 år, hvor jeg gik til kontrol hver måned. Ja. Og så siger jeg til Dr. Kurt, som undersøgte mig, så siger jeg til ham, hvordan kan det være, at jeg går hver måned, for i Danmark går man kun én gang om året de første 5 år. Og nu er jeg gået 4,5 år hver måned. Og så forklarer jeg mig hele historien, at jeg havde været i stadie 4. Så siger jeg, stadie 4, det vil sige, at alt det, jeg fik, det var livsforlængende. Ja.
Vi har haft tilfælde af dit, hvor du har, de har haft det halve eller en tredjedel af dit. Mm. Og de døde inden for 2 måneder. Så sagde jeg, så var det godt, at jeg havde læst det, jeg havde læst, fordi jeg havde arbejdet med sundhed og stress i mange, mange år. Og det, jeg så kunne fortælle ham, var, at jeg arbejdede i hele behandlingsperioden, hver eneste dag fra morgen til aften, med komplementære alternative metoder. Altså, for eksempel hjertekoherens, hvor du går ind og mediterer til dit hjerte, og derigennem bringer din hjerterytme i balance. Det gør morgen og aften. Mm. Jeg arbejdede med taknemmelighed, ikke bare i taknemmelighedsritualer, men jeg udviste taknemmelighed for alt det gode, de gjorde ved mig. Så der var ikke rigtig godt samarbejde, både mellem mig og lægerne, sygeplejerskerne, portørerne, ambulanceførerne, taxichaufførerne, der kørte mig frem og tilbage. Så summa summarum, og så alle de mange mennesker, der gav mig kærlighed hver dag. Ja. Så summa summarum er, at jeg sagde så til Dr. Kurt, det er kærlighedens selvhelbredende kraft, der har bidraget til, at jeg lever i dag. Ja. Så siger han til mig, hold da op, skriv en bog om det. Underforstået, der var noget hos Andersen over det, jeg fortalte. Ja. Eventyrsmæssigt. Ikke? Ja. Og det var så det, jeg gjorde. Og næstsidste kapitel i bogen handler blandt andet om det, jeg fortalte. Ja. Bare mere detaljeret. Ja. Hvordan bidrog kærlighed til, at du og jeg sidder og taler i dag. Og det er netop en fantastisk historie. Og jeg oplever jo også selv, at mirakler, nu bruger jeg det udtryk, du sagde det jo også, ja. Ikke? Altså, de sker jo faktisk hele tiden. Men det er ikke sikkert, det er ikke sikkert, at vi ser det, oplever det. Det er ikke sikkert, at vi registrerer det. Så jeg har da selv, synes jeg, oplevet mange mirakler i mit liv. Men jeg skulle selv ud på kanten, også af noget sygdom og andet, for ligesom at få den der opvågning. Kan man bruge det ord? Er det for stort et ord? Altså en form nej, for opvågning? Nej, jeg vil ikke sige, at opvågning er et rigtig godt ord, men jeg vil nok sige i højere grad en opvågning. Så vil jeg sige bevidsthed, som giver dig den opvågning. Ja. Fordi livet er et mirakel. Der sker mirakler hver eneste dag, både for dig og mig, alene det, at vi sidder og taler sammen, fordi vi er så fraværende i vores hjernes bevidsthed, som mange af os ville jo have været død, hvis vi ikke havde den rene bevidsthed i vores sjæl, som redder os til at reagere nede igennem vores lille hjerne. Reptilhjerne, som jeg har reageret på automatisk. Frank, nu er vi lige inde på både det her vendepunkt med din sygdom, og vi var også inde på, at det har ført med sig en bog. Ja. Ikke en helt almindelig bog, men en bog, der virkelig sætter fokus på kærlighed og kærlighedens kraft på forskellige måder. Og det var faktisk et lille reklameindslag. Så må vi hellere tilbage til mine spørgsmål, tænker jeg. Nu hopper vi tilbage til spørgsmålet. Vi er ved spørgsmål 2, Frank. Nå, okay. Ud af 10? Ja, ud af 10. Okay. Det kan være, det ender med at blive en serie. Frank, udover dine forældre og de andre, du nævnte i det indledende spørgsmål, hvem er så dine rollemodeller, og hvorfor lige dem? Og jeg ved, du har mange, Frank, så hvis du nu sådan skulle nævne de mest... dem, der har gjort allerstørst indtryk på dig som rollemodeller. Hvem er det så? Jamen, med far for at gentage mig selv, så er mine rollemodeller selvfølgelig min nære familie og barndom. Men hvis du tænker på det, der har stimuleret mig rent intellektmæssigt, ja. Eller har stimuleret mig til at opnå den viden og de færdigheder, jeg har, ja. Jamen, så har jo alle mulige dygtige mennesker, jeg har mødt på min vej, stimuleret og udviklet mig, og har dermed haft en indflydelse på måden, jeg tænker og føler på. I faglig forstand har jeg haft ikke så mange forbilleder i min ungdom rent arbejdsmæssigt, fordi jeg nu har flere chefer, end jeg har haft ledere. Mm. Og når jeg siger flere chefer end ledere, så mener jeg en chef, er jo en person, der har et organisatorisk understillet personale, og dermed har du magt.
Så rigtig, rigtig mange forældre er jo mere chef, end de er leder, når barnet er blevet over 3-4 år. Så begynder de, hvis du gør sådan, så får du lov. Hvis du ikke gør sådan, så får du ikke lov. Og det er jo noget, de gør ubevidst, fordi de vil jo gerne have hjælpe barnet til at klare sig selv. I gammeldags forstand er overlevet. Mm. Men på den faglige side fik jeg lidt af en åbenbaring ved at begynde at sætte mig ind i, hvad Freud sagde, en af de første, altså måske den største i fortid. Hans assistent Jung, Bettina Satire, som er familieterapeut, senere Erik Byrne, som er faderen til transaktionsanalyse, hans assistent Thomas A. Harris. Det var fortidens store inspiratorer, rent psykologisk. Ja. Altså i den adfærdsmæssige forskning. Og senere så er det jo selvfølgelig blevet til Arne Beck, som er faderen til kognitiv adfærdsterapi. Det er Martin Seligman, som var kognitiv adfærdsterapeut, men som besluttede sig i 99 til at studere i positiv følelseseffekt på dit og mit liv. Mm. Og så er det Csikszentmihalyi, som har studeret i, hvad er det, der sker med mennesker, når de er i flow kontra ikke i flow, i relation til det, de gør og tænker. Barbara Fritjofsson, som er en fantastisk person, og sidst men ikke mindst to, der har været med til at redde mit liv, nemlig Sanna Odin, der har skrevet Det nye selvhelbredende menneske, og Søvand Traberg, der har skrevet Behandling af angst, stress og depression uden brug af medicin og terapi. Da jeg læste deres bøger, den ene havde jeg læst 10 gange, den anden 4 gange, havde jeg jo aldrig drømt, om jeg skulle bruge det på mig selv, fordi der er jo ingen, der drømmer om eller tænker på, at de selv får kræft en dag. Men det er nogle af dem, der inspirerede mig. Ja. Både til at opnå noget i forretningslivet, men i særdeleshed også i mit privatliv. Ja, og det hænger jo sammen. Det er jo... Jamen igen, jeg ved jo godt, at med det her spørgsmål, der kunne vi jo bruge lang tid også på. Fordi der er så mange mennesker i dit liv, Frank, som har været inde og inspirere. Det ved jeg jo. Så, Ja, det der er jo fordelen, det er jo, at vi heldigvis kan akkumulere viden. Så hvis vi taler om mennesker, som har givet mig et wake-up call igen og igen omkring kærlighedens universelle og virkningsfulde kraft, holdt op mod angst, frygt, vold, så er det Gandhi for Indien. Det er Mandela, Sydafrika. Det er Martin Luther King, Amerika. Og det er den nu levende Dalai Lama, der har vist the power of love, kraften, der er i kærlighed, som overgår alt andet. Ja. Selv det ondeste. Ja. Også den der, be the change you want to see in the world. Altså det der med, at man altså bliver autentisk, leve det selv, altså i stedet for kun at snakke om det, så arbejde med det og gøre noget ved det, ikke også? Der er intet, vi kan snakke os selv. Der er ikke noget, vi kan tænke os selv. Alt sammen handler i den sidste ende om, hvad gør vi kontra ikke gør. Ja. Og det fører mig hen til det tredje spørgsmål. Og det er så, hvad er din definition på succes, Frank? Og det er jo fordi, jeg ved, at jeg synes, det er sundt, hvis folk finder deres egen definition på, hvad succes er, i stedet for at leve andres. Og derfor har du også med 100% sikkerhed, og det ved jeg jo, din definition på, hvad succes er. Jamen ja, min definition på succes er nok ikke uforståelig for andre mennesker, fordi den handler om at lykkes godt med det, du gør. Lykkes godt med det, du gør. Og at lykkes godt med det, du gør, det kræver selvfølgelig nogle ting. Mm. Det kræver, at du har tillid til dig selv. Mm. Tror på, at du vil kunne lykkes. Du har tillid til de mennesker, der skal hjælpe dig til at opnå succes, fordi alt succes, ALT succes, er skabt med og gennem andre mennesker. Ja. Forretningssucces, det sker gennem kunder,
og dygtige medarbejdere. Succes i privatlivet er gennem gode relationer til andre mennesker. Så helt, helt klart er min formel for succes, det er at lykkes godt med det, du gør, og for at lykkes godt med det, du gør, så skal du opleve mening og værdi af det, du gør, og du skal tro på, at du vil lykkes. Men du skal også tro på de mennesker, som du skaber succesen sammen med. Og lige så når vi taler skaber succesen sammen med, så taler vi om en af nøglerne, måske hovednøglen til succes, og det er fællesskab. For der er ikke nogen, der har skabt noget stort i verdenshistorien, uden med og gennem andre. Mm. Kalde fællesskab. Ja, og community, altså hele den der tanke om, at man, det begynder jo også, ligesom synes jeg, at vokse mere og mere. Det her med community-tanken rundt omkring i verden og i lokalsamfund, ja, og sådan noget, det vokser. Det er min fornemmelse. Og derfor det er også en af de ting, som jeg vil ønske kommer i skolesystemet, som et fag, det er, hvordan skabe fællesskab. Mm. Og en af nøglerne til at skabe fællesskab, det er, hvordan skabe tillid. Ikke kun tillid til andre mennesker, men også tillid til dig selv. Selvtillid. Ja. Og selvtillid, det er ikke noget, vi kan drømme os til. Det er kun noget, vi kan øve os til. Ja. Men er det ikke starting point? Er det ikke der, det hele starter i grunden? Både med kærlighed og med de andre ting, vi har snakket om. Altså, hvis det er kærlighed, så er det selvkærlighed, og hvis det er tillid, så er det selvtillid. Altså, er det ikke kernen, at vi skal begynde at komme ind til, at vi skal have fat i det inde i os selv, og så leve det indefra og ud? Jo, altså, afgjort. Og når vi siger indefra og ud, så er det folk at sige det på godt gammeldags dansk. Så er det at anvende sjælens kraft. Udnytte den. Og det er indefra og ud. Men indefra og ud er selvfølgelig også dine tanker og dine følelser. Ja. Så i det hele taget, det at lære at arbejde indefra og ud, kontra kun udefra ind, fordi de fleste mennesker, du spørger om i dag, hvorhen får du din kærlighed? Der siger de noget udefra. Jeg får det igennem mine børn, jeg får det igennem min partner, jeg får det igennem min sport, jeg får det igennem mit arbejde. Men selve kærligheden bor jo inde i dig, for du bliver født til du dør i din sjæl. Og det er at blive sjælebevidst. Ja. Og jeg gentager mig, det at blive sjælebevidst er vejen til at blive kærlighedsbevidst. Fordi din sjæl er kærlighed. Ligesåvel som din sjæl er nærvær. Nærvær er en grundforudsætning for at skabe gode relationer til andre mennesker. Både din familie, venner, kolleger. Det er den rene bevidsthed. Det er din kreativitet. Så jeg må hellere stoppe, fordi jeg kunne tale meget længere omkring sjælens rigdom. Ja. Men det er jo vigtigt, det vi snakker om her også, fordi at sådan noget som spiritualitet, som begreb, er jo ved mere og mere at få jordforbindelse i den forstand, at man måske begynder at finde ud af, at det er... Altså, der er ikke så meget hokus pokus over det der spiritualitet. Det er en, altså det er kærlighedens kraft, eller det er altså, ja, det er ikke bare noget, der... Ja, det er ikke bare noget, der er menneskeskabt. Spiritualitet er naturen. Det er naturen. Det vil igen sige, du og jeg er naturskabt. Der, vi vil aldrig være i stand til at kunne konstruere et menneske. Mennesker er skabt af naturens vej. Et æg og en sædcelle. Naturens kraft, at al den energi, der findes i naturen, men alt i naturen, vil jo aldrig eksistere uden energi udefra, nemlig fra universet. Så du kan sige, at spiritualitet er for nogle mennesker svært at forklare, og det er der ikke noget at sige til, fordi det bliver meget ofte desværre sammenlignet med religion, som jo er menneskeskabt, og som jo egentlig ikke har gavnet ret mange mennesker i verden, når man kigger. Jo, de gamle religioner, det som naturmennesker stadigvæk har, men kristendommen, muslimernes tro på det, der står i Koranen, har jo ikke hjulpet mennesker, men tværtimod
skadet menneskeheden. Mm. Slået millioner af mennesker ihjel. Så det skulle, det skulle vi faktisk også have et fag om i skolen. Altså det her med at begynde at forstå spiritualitet som noget, der er en hvad skal man sige, en helt naturlig ting, eller? Der er du i talerøg for mig lige nu, fordi det at gøre mennesker spirituelt bevidst, det er alt for omega for at forme det liv, som du er, fordi spirituelt bevidst er jo heldigvis i dag underbygget måske af noget af det stærkeste inden for naturvidenskaben, nemlig kvantefysikken af Einstein og vores egen Niels Bohr, som jo har bevist, at alt er energi. Du er energi, jeg er energi, naturen er energi, jamen, bordet er energi, penge er energi. Og derfor så bør vi alle sammen jo lære, at vi sender energi ud til andre mennesker. Men nogle gange sender vi positiv energi, og andre gange negativ energi. Og der behøver vi ikke at være professor for at forstå, hver eneste gang du har negative tanker og følelser eller negativ adfærd, så sender du negativ energi ud. Ja. Omvendt, hvis det er positivt, så tilfører du mennesker energi, også dig selv, ja, i stedet for at dræne. Ja. Jamen, Så du rører ved noget kæmpestort. Altså, som jeg oplever det, så skulle du meget, meget, meget hellere lære mennesker at blive kærlighedsbevidst i skolen, altså som fag, spirituelt bevidst, fordi i spiritualitet, der er der nogle naturlove, som mennesker ikke har skabt. Den ene er, at hver eneste menneske er en del af noget, der er større end dem selv. Og når vi er en del af noget, der er større end os selv, så er vores opgave at bidrage til denne helhed, til noget, der giver velvære og glæde. Det er den ene ting. Den anden ting er, at er du spirituelt bevidst, så er du også bevidst om, at universet belønner og straffer dig for det, du gør. Og det hedder karmaloven. Så karmaloven handler om at lære dig og mig, at alt, hvad vi gør godt for andre mennesker, det kommer godt tilbage. Men alt det, vi gør negativt, det kommer også tilbage, enten i klædt den ene uniform eller den anden uniform. Og en tredje væsentlig ting, det er loven om tiltrækning. Bare det, du tænker, og i særdeleshed de følelser, det du tænker afstedkommer, det tiltrækker du. Så det er klart, hvis du tænker på det, du vil opnå, så er der lige så stor sandsynlighed for, at du gør det, som hvis du tænker på det, du vil undgå. Ja. Og så kan du stille spørgsmålet, hvad tænker folk mest i dag? Det, de vil opnå, eller det, de vil undgå? Og det, de vil undgå, det er baseret på frygt og konsekvenserne. Og så får de mere af det. Så får de mere af det. Ja. Og det er også sådan en, hvad kan man sige, en naturlov, som jeg først som for alvor begyndte at forstå nu her efter. Jeg bliver jo snart 60, men måske for 10 år siden begyndte at forstå mere og mere, det er den der årsag og virkning, cause and effect, og det er også det, du taler om her. Det er jo en naturlov. Og det er en 100% naturlov. Ja. Og det lærer vi altså heller ikke rigtig meget om i skolen. Altså, og ved du hvad, hvis vi fulgte naturlovene, i stedet for dem, menneskerne har skabt, ja, blandt andet vores folketing, så fik vi et bedre liv. Spørgsmål nummer 6. Ja. Hvad gør dig glad, Frank, og hvad gør dig vred? Der er meget, der gør mig glad. Det, der gør mig glad, er hver gang jeg lykkes med at nå det, jeg gerne vil nå. Men jeg er lige så glad på vejen til målet, som selve det at nå målet. Mm. Det, der gør mig glad, det er at lykkes med det, jeg gør. Det, der gør mig glad, er det, andre mennesker gør for mig. Mm. Det, der gør mig glad, er den taknemmelighed, mennesker viser mig for det, jeg giver dem. Det, der gør mig glad, uden at det er betinget af, hvad de gør over for mig, eller ikke gør for mig, det er bare det at tænke og være sammen med mine børn. Mm. Som jo er det stærkeste udtryk for ubetinget kærlighed. Fordi den kærlighed, jeg oplever gennem mine to børn, men også igennem mange andre mennesker, det er jo en kærlighed, som ikke er betinget af, hvad jeg får igen, hver gang jeg giver dem.
Men i princippet er næsten al kærlighed i livet betinget af et eller andet. På nær den, du har mellem forældre og børn. Mm. Men det er godt den anden vej. Ikke fra børn til forældre. Det er betinget af, hvordan forældrene er over for dem. Men man har en større tilgivelsesrate, tror jeg generelt, over for dem, der er, skal vi sige, kød og blod. Mm. Hvad er din største fejl i livet, og hvad lærer du af det, Frank? Jeg ved godt, vi har jo nok begge tro sådan, at vi ikke tror på fejl, som sådan, eller hvad? Det er noget, vi lærer af, ikke? Altså, vi er jo alle sammen nødt til at tro på fejl, fordi vi fejler jo hver eneste dag. Der er nok ikke en dag, hvor vi ikke fejler. Noget, vi kan lære af, det er jo grunden, det ikke også. Yes, men ordet bogstaveligt forstand, fejl er jo, når vi ikke lykkes med det, vi gør. Ja. Så fejl er jo noget, vi kan hilse velkommen, hvis vi er positive og optimister, fordi vi kan lære af vores fejl. Det er ikke alle mennesker, der lærer deres fejl. Der er nogle mennesker, der begår de samme fejl, dag ud og dag ind, måned for måned, år for år. Men når vi taler om lære af fejl, så er det i særdeleshed, når vi skal gøre noget, skabe noget. Der er nok ikke nogen, der har skabt noget, uden de har begået en masse fejl undervejs, men forhåbentlig lært af dem. Ja. Så fejl er jo noget, som jo i princippet er at komme et skridt nærmere det, du gerne vil opnå. Mm. Så fejl, vi skal byde dem velkomne, for de kommer sgu af sig selv, men vi skal bare blive opmærksom på, at nu har vi fået noget, vi kan lære af. Så tilbage. Har vi definitionen, så hvad er det største? Hvad er den største fejl, du har begået? Og hvad lærer du af det? Jamen, det er sgu svært at sige, Morten, hvad er den største fejl, fordi jeg har lavet økonomiske fejl. Ja. Og de største økonomiske fejltagelser, jeg har begået, det er ikke at lytte til min intuition. Hmm. Det, jeg har lært, desværre i en meget sen alder, det er, at din intuition er ikke til diskussion, for den tager aldrig fejl. Og din intuition er jo din sjæls visdom. Oh, yeah. Så den er så vigtig at lære at blive bevidst om. Jeg tror egentlig også, at de fejl, vi begår os, for eksempel ved at vælge en forkert partner, eller i hvert fald vælge en partner, du ikke matcher på længere sigt, er også ikke at lytte til din intuition. Mm. Så den største fejl er vel nok at gå på kompromis med sin intuition. Du kan også sige, at det er sund fornuft. Din mavefornemmelse. Men jeg har lavet økonomiske fejl. Jeg har lavet fejl i mit privatliv. Jeg har lavet masser af fejl i sport. Men fejl er jo stadigvæk det, vi skal acceptere, at vi begår, når vi bevæger os ud af vores komfortzone. Og det er jo først, når vi kommer ud af vores komfortzone, at der sker en udvikling. Ja. Jamen, jeg er jo helt 100% enig. Tak for det. Ja, 100%. Så vi kan lære både noget af vores fejl, og vi kan også lære noget af vores succeser, og vi kan begynde at finde ud af, at der er et mønster bagved, når vi skaber nogle gode ting. Det er ikke tilfældigt, at vi skaber de gode ting. Det er jo noget, vi bringer op i os selv og sådan noget. Så vi kan både lære vores succeser og fejl. Og du giver mig en inspiration her, fordi i min lærdom, i min erfaring, så er det vigtigt at studere dine succeser og andres succeser, end at studere deres fejl. Korrekt. Det vil sige, at det er vigtigere at analysere og vurdere succeser end fiasko. Ja. Der fik vi et fag mere til de unge i skolen. Yes. Det er et stort... Og det fører mig faktisk hen til det her spørgsmål. Ja. Altså, hvad nummer er vi nu i regnen? Ja, jeg tror, jeg har sprunget nogle år. Og sådan noget. No. Men her står 8 i hvert fald. Vi to har jo begge to en kærlighed for unge mennesker. Ja. Eller på den måde forstået, at gerne gøre en forskel over for unge. Ja. Og gerne være med til at delagtiggøre nogle af vores erfaringer og visdom, ja, eller værktøjer eller andet. Det ved jeg jo. Men hvad vil du gerne give videre til unge mennesker, Frank? Et godt råd. Nu sidder vi jo her og kan se tilbage, også på ungdommen, ikke? Og Vi snakkede også om for kort tid siden, hvis vi dog bare havde vidst det, da vi var, og sådan noget, ikke? Ja. Altså, det er ikke fantastisk. Så nu har vi muligheden for her. Hvad vil du gerne give videre til unge?
Jamen, der vil jeg ikke kigge bagud, der vil jeg kigge fremad. Ja. Fordi det er jo kun fremad, der kan, ved at tænke fremad, i nuet at tænke fremad, at vi kan ændre ja. Til noget bedre. Og hvis jeg skulle give råd til unge, og unge, der mener jeg, nogen fra 5-6 år op til 20-25, det er for mig unge mennesker, det er tæt på end der at være børn. Ja. Så er det tre ting. Mm. Den ene ting, det er at lære og mestre personlig lederskab. Og personlig lederskab definerer jeg som positiv indflydelse på dine egne tanker, følelser, adfærd og krop. Det er tæt på min definition af kærlighed. Ja. Så det at lære at have positiv indflydelse på dine tanker og følelser og din krop og din adfærd. Det burde være i skolefag allerede i 0. klasse. Den anden ting, jeg vil give som et råd, det er at lære at træde i lederskab over for andre mennesker. Og træde i lederskab over for andre mennesker betyder i mit univers positiv indflydelse på deres tanker og følelser. Det vil igen sige, lederskab i relation til andre mennesker handler om at kunne skabe gode relationer. Mm. Og gode relationer til andre mennesker, det er betingelsen for at få et godt liv. Selv lige så vel som gode relationer til dig selv er betingelsen. Ja. Og den tredje ting, jeg vil give til andre, det er at blive to ting, som egentlig går i hinanden. Det ene, det er at blive sjælbevidst, så bliver du også kærlighedsbevidst. Det andet er at blive spirituelt bevidst. Og det vil jeg også ønske bare et fag langt, langt mere vigtigt end religion er, fordi hvad kan vi bruge religion til i forhold? Der er ingen sammenligning. Udover at religion fortæller mennesker af kærlighed, hvis du er muslim, eller hvis du er kristen, og du spørger, hvad er kærlighed, så siger de, det er Allah eller Gud. Men vi skal jo forholde os i den kærlighed, som vi har indflydelse på hver dag. Vi har jo ikke indflydelse på. Altså, vi har ikke indflydelse på den form for kærlighed, der ligger i enten Gud eller Allah. Jeg ved sgu ikke, hvor mange mennesker, der har oplevet de to personer. Men de begge to siger jo, at der er kun én, der eksisterer. Ja. Nå, men det var de tre råd, jeg vil give. Lære at træde personligt lederskab, det vil sige, tage ansvar for det, du tænker, føler og gør, ud over positiv indflydelse. Tag ansvar for at skabe gode relationer til andre mennesker. Og det handler jo selvfølgelig om at mestre sociale kompetencer, som du heller ikke lærer i skolen i klasseværelset. Det lærer du uden for klasseværelset. Mm. Og nogle lærer det bedre end andre, fordi de har nogle heldige omgivelser at lære fra. Og så selvfølgelig lære naturlovens magiske kraft. Ja. Ud af de mange år, du har været på denne jord, og forhåbentlig har mange år tilbage, men hvis du så ser tilbage på de år, der har været, hvad er det så for nu et øjeblik? Ej, den bliver svær, den her. Der er det største øjeblik i dit liv. Det øjeblik, der har gjort aller størst indtryk på dig i dit liv. Uha. Skal jeg starte bagfra i fortiden, så vil jeg sige, det at få konstateret, at jeg er rask, altså jeg er kræftfri, var jo en kæmpe oplevelse. Ja. Går jeg lidt længere tilbage, så var det ubetinget, da Josefine og senere Frederik kom til verden. Den oplevelse af kærlighed, som jeg aldrig havde prøvet før, for den sags skyld efter, var en kæmpe oplevelse. Så kan man sige, at hver eneste selskab, jeg har sat i søen, som har lykkes godt, har været en kanon oplevelse. Går jeg længere tilbage i tiden, det første Danmarksmesterskab, det andet Danmarksmesterskab, ja, det syvende, det var kæmpe syv store oplevelser. Første gang, jeg kom på landshold,
Altså, jeg har haft så mange store oplevelser i mit liv, så jeg i princippet var villig til at genleve det liv, jeg har haft. Mm. Dermed ikke sagt, at jeg ikke har haft masser af bump på vejen og masser af ting. Men til trods for den modgang, jeg også har haft i livet, ligesom alle andre mennesker, så har totalen jo været en skøn, skøn rejse. Mm. Og du kan kun få en skøn rejse gennem disse magiske følelsesoplevelser, du får gennem at gøre det, du gør. Og nogle gange også opnå det, du opnår. Ja. Så vi er ved at være ved afslutningen. Forstår du, at mit sidste spørgsmål til dig, det er, hvad så med drømme for din fremtid? Har du et eller andet, som du simpelthen bare siger, det vil jeg gerne, bliver så skabt eller udlevet? Ja, så selvfølgelig. Altså, jeg er i dag i den alder, jeg er, 75 år, og jeg har nogle kæmpe drømme, og jeg prøver selvfølgelig også at få de drømme realiseret, fordi alle dine drømme er jo i princippet det, du i dag kalder visioner. Altså en tilstand ude i fremtiden, du ønsker at opnå, som du aldrig har opnået før. Og en af mine, som jeg har kæmpet for i nogle af 20 år, det er at få den ene af vores to største kunstnere op at stå i Danmark, enten ved indsejling til Københavns Havn eller til Aarhus Havn. Store Robert, altså Robert Jørgensen, en kæmpe skulptur. Et nyt dansk varetegn. Derved en vision, jeg har kæmpet for med års mellemrum i nogle af 20 år. Men den, der ligger lige for næsen af mig nu, den drøm, jeg har nu, det er at udvikle børn, unge og forældre til at mestre personlig lederskab og lederskab i relation til andre mennesker. Det er den største samfundsmæssige bidrag, jeg kan gøre. Men der er også to andre målgrupper, nemlig den offentlige sektor og den private sektor. Og der er min fremtidige mission at lære dem personlig lederskab. Og lære dem lederskab i relation til andre mennesker. Og det gør vi blandt andet ved, nu bruger jeg engelsk betegnelse, ved at udvikle mennesker i fællesskab omkring personal leadership og people leadership. Men hele linjen i det, det er gennem soul leadership. Så disse tre leadership-begreber, for at pakke dem sammen i et dansk ord, så er det at udvikle dem til bæredygtig lederskab. Og bæredygtighed i sig selv er jo, det er jo ansvarlig adfærd med en langsigtet positiv effekt. Så ordet bæredygtighed bliver brugt på alle mulige ting. Bæredygtig sundhed, yes. Bæredygtig sundhed, det er jo selvfølgelig at tage ansvar for det, du gør, med en positiv langsigtet effekt, nemlig at holde dig rask, eller blive rask, hvis du er syg. Så det er mit store, og det selskab går i søen i starten nu her af det nye år, og det hedder SEAL, Leadership and Community. Ja. Og SEAL betyder, at du brænder for det, du elsker det, du gør, at du brænder for at være leder, og du brænder for at skabe og udnytte fællesskab. Det bliver rigtig, rigtig spændende at følge. Måske endda være en del af. Ja, er det ikke rigtigt for? Jeg har virkelig nydt den her Tough Talk med dig, Frank, fordi vi har faktisk kommet rundt om ting, som jeg virkelig også selv brænder for. Og få dine vinkler ind på det, det synes jeg har været meget berigende. Jeg er fuldstændig sikker på, at det her, det er fremtidens agenda. Altså, det er en del af det, som der kommer til at ske, og skal ske, altså, det mener jeg. Så tak for at bringe lys på de ting her. Jeg siger også tak for at interessen, du har vist for, hvad der ligesom har påvirket mit liv, for jeg blev født til dags dato. Men jeg vil godt lige slutte af med at sige, den bog, vi talte om på et tidspunkt, den har ikke nogen misvisende titel. Den hedder Tak for Kærlighed, og grunden til, at den gør det, det er, at den rent fysisk har reddet mit liv 5 gange. Men det er også kærlighed, der har skabt
hele den succes, jeg har oplevet i mit privatliv og i mit forretningsliv. Mm. Men den burde måske have heddet i relation til bogens indhold, kærlighedens universelle kraft, magiske kraft, energiskabende kraft, selvhelbredende kraft, men det kommer den engelske udgave nok til. Nu skal vi til at markedsføre bogen. Den har været på markedet i næsten et år. Den er ikke blevet markedsført endnu på grund af corona, dels, men også fordi jeg har brugt faktisk nu 14 måneder til at planlægge og skabe selskabet Seal Community. Og ved du hvad, Frank, her i teksten, i hvert fald i det her opslag, der sætter vi lige en link til, er det ikke Saxo og nogle af de andre, der har til salg, ikke? Jo. Så vi sætter lige en link ind på det, og så kan folk få adgang. Og lige på billedet af lukbogen. Ja, det gør vi. Yes. Så tak. Jo, tak.